Det er jo et tema, der er meget bredt, synes jeg jo, fordi det er jo, ikke, det er jo slet ikke specialiseret på den her måde. Det har jo fangerarme ud over alt. Altså, du kan jo ikke skille den her ting fra politik. Du kan ikke skille det fra aggression og krig. Mm. Det er nøje sammenhængende. Ja. Du kan ikke skille det fra menneskers livsvilkår og den måde, vi indretter vores samfund på, og hvordan vi opfatter universet. Så det er... Det er meget godt fokuspunkt, ikke? Man kunne godt have fundet et andet, og så kunne man få nogle lignende tråde ud fra et andet punkt, ikke? Men kan du ikke prøve at formulere rammen? Jo, det kan jeg godt. Altså den mest, man kan kalde det, stueren, det ville jo bare sådan set bare være at snakke om penge, om pengesystemet som helhed, ikke? Og så kan man jo så bruge det til, hvad man vil, ikke? Men det er i hvert fald helt klart, at den måde, som vi alle sammen er opdraget til, og vi har lært, at pengesystemet det fungerer, og den måde, det reelt fungerer på, er to diametralt modsatte ting i virkeligheden. Og det gælder også mig selv, som har været bankmand i 30 år, og har en HD-finansiering og en kanjur. Det er først gået op for mig for nylig, via de her forskellige tiltag, der er kommet med positive money i England og gode penge i Danmark. Og frem for alt, det der virkelig startede det hele, det var den islandske centralbanks forslag til, at de kommercielle banker ikke længere skulle have ret til at producere penge. Allerede der, hosa, hvad var det, han sagde? Producere penge. De her kommercielle banker, det gør de da ikke. Vi har alle sammen lært, og nu vil jeg så starte med at sige, hvad det er, vi alle sammen har lært. Vi har alle sammen lært, at centralbanken producerer penge, og det er også rigtigt, for så vidt det angår mønter og sedler, og det er omkring 5% af pengemængden, sådan groft forenklet. Og dem producerer de, og det er rigtigt, og det tjener de penge på. Når de producerer en 100-kroneseddel, så kan de bruge den til at gøre med, hvad de vil. De kan overføre pengene til Finansministeriet, de kan lave skattelettelser, borgerdividend, de kan gøre lige, hvad de vil. Men de 95%, der har vi lært, at det fungerer på den måde, at der er nogen, der sætter nogle penge ind i banken, og så kan banken lave fractional reserve banking, fordi folk ikke tager alle sine penge ud, så kan de låne 10 gange så mange penge ud, og så er det på den måde, det fungerer. Sådan meget vagt, en eller anden forklaring på, at der stadigvæk er snor i det, og så har man sagt det her med, at centralbanken bestemmer, hvor mange penge, der bliver produceret, fordi de kan stille nogle krav op til bankernes indestående osv. Så viser det sig for rent faktisk, at det forholder sig helt anderledes. Det forholder sig sådan, at bankerne producerer pengene i form af gæld. Simpelthen. Altså, at hvis der er en, der vil have en kassekredit, så skriver han i princippet en I owe myself, for eksempel 10.000 kroner. Eller den, der har det her stykke papir. Så er det et indehaverbevis. Så går den person ned i banken med det her indehaverbevis. Og under forudsætning af, at banken mener, at den her mand er i stand til at betale 10.000 kroner tilbage, så tager banken indehaverbeviset på 10.000 kroner som et aktiv og putter ind på sin balance sheet. Og så har den en passiv i form af, at de sætter 10.000 kroner ind på mandens konto, løbende konto. Og det er så en gæld eller en liability for banken på deres passive side. Udlån. Det er et udlån, ja. Og så er det simpelthen, så er pengene produceret. Det fungerer præcis så simpelt. Det er rent og skær en digital transaktion. Og så er det vi har lært, jamen bankerne kan ikke bare producere en masse penge og så videre, fordi så bliver der grebet ind. Det er faktisk heller ikke rigtigt, fordi det man har fundet ud af, og det bliver skrevet meget, meget nøjagtigt i det her forslag, der er kommet op på Island på omkring 70 sider, omkring at man skal fjerne retten til at producere fra de kommercielle banker og overføre det til Nationalbanken. Og der er det forklaret meget grundigt, at rent faktisk er det sådan, at bankerne producerer lige så mange penge, de har lyst til, så længe de tror, at de kan få pengene tilbage igen. Hvilket er en af årsagerne til, at de er så interesseret i at låne penge ud med sikkerhed i fast ejendom. Fordi så er de jo temmelig sikre på at få penge tilbage igen. Fordi der jo er en inflation hvert år, så alt andet lige vil huspriserne altid stige en lille smule gennemsnitligt over tiden i hvert fald. Og så de producerer så mange penge, de kan. Og så sørger de for reserverne bagefter, fordi på den korte bane, hvis vi har de her 10% regler, du må låne 10 gange så mange penge ud, som du har i egenkapital, ikke? Eller du har fået i ansvarlig lånekapital. Ikke? Men på den korte bane, hvis der er en bank, der låner helt vildt meget ud, så vil hele pengesystemet bryde sammen, fordi de har lånt penge ud til, og de har lånt penge fra andre banker,
og de har lånt penge til, til hinanden, og hvis, den, hvis der er en bank, der går ned, så vil det ramme næsten alle andre banker som et dominobræt, og hele samfundet vil faktisk komme i stå. Og det er derfor, man har det der problem med too big to fail. Ja, det er det, der hedder interbank-krise, mistillidskrise, og folk kan ikke kigge hinanden i bøgerne, fordi de ved ikke, hvor meget indehævende de forskellige banker har. Men alligevel er det gensidigt afhængig af hinanden. Altså. Det er lige præcis det, der skete med Lehman Brothers i 2007-2008 stykker. At det, der faktisk skete, det var, at det fungerede skide godt, når bankerne lånte penge til hinanden, men da lige pludselig bankerne var lidt i tvivl om, hvordan egentlig det gik for nogle af de andre banker, så ville de gerne låne penge til alle de andre banker, undtagen en, og i det her tilfælde var det Lehman Brothers, jeg tror også Bear Stearns var en af dem. Og så lige pludselig, når de så står udenfor, så kan de lige pludselig ikke få finansieret deres mellemhavner, og så var der pludselig nogen, der sagde, jamen hvad nu hvis de andre banker er i det samme problem, og så brød det hele sammen, ingen ville låne ud til hinanden i interbankmarkedet. Det er nemlig præcis det, der skete med den finanskrise i USA. Utroligt, det er jo nærmest genereret af psykisk fænomen. Ja, det kan man godt kalde. Økonomisk politik er vel meget psykisk, altså det er jo også, når man ser på børserne og så videre, psykologi omkring 80% eller sådan noget, synes jeg, at de taler om de store børsmalere, ikke? Hvor er markedet, hvor ligger markedsandelen, hvor meget kan vi forvente, at det stiger eller falder selvfølgelig. Det er meget psykologi. Ja, helt sikkert. Meget, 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 i meget stor udstrækning. Så, men altså tilbage til det der så er, der er spændende, det er, at det som den her, det her forslag på Island beskriver, som er i øvrigt er baseret på en bog, der hedder Modernizing Money af Jackson og Dyson, som, hvor de beskriver det meget, meget grundigt, og meget bedre, end jeg kan gøre i hvert fald. Men det er, at de kommercielle banker, udover at de har det her med too big to fail, hvor de ved, at de kan bare låne så meget de vil, fordi hvis det går galt, så sender de regningen videre til skatteborgerne. Det har vi jo set adskillige eksempler på i tidens løb. Men de har også det andet problem, det er, at så længe der er vækst i samfundet, så vil de have et incitament til at øge lånet, for de konkurrerer med hinanden. De har kun én ting, de skal leve op til. Det er deres aktionærer. Afkast så meget som muligt. Så de vil låne, så længe det går godt, vil de bare kæmpe om at låne så meget som muligt ud. Og det vil sige, så producerer de flere penge. Og vi ved alle sammen, der har læst den mindste smule økonomi, at når pengemængden stiger, og det gør det jo, hvis penge er lån, og lånene de stiger, så stiger pengemængden. Og hvis pengemængden stiger, så kan det kun komme ud i økonomien på to ting. Enten igennem øget vækst i samfundet, eller igennem inflation. Og det kan være inflation i de madvarer, vi køber, men det kan også være, som oftest, inflation i fast ejendom og i aktier. Så det er sådan meget kort forklaret, det der sker. Hvorfor det er nemlig altid som bankmand praksis og undrer mig, hvordan kan det være, at det virkede som om, at centralbankerne førte en politik, der havde som mål at gøre det opturene så store som muligt, efterfulgt af nogle recessioner, der virkede som om, de skulle være så store som muligt. Altså hvor fra ene år til det andet år, de samme mennesker, der stadigvæk går på arbejde, har det samme arbejde. Det ene år har de to gange på ferie og får en ny bil, det næste år, så har de ikke råd til salg til det. Det giver jo ikke rigtig noget mening, ikke? Og det er simpelthen fordi bankerne, når så der kommer recession, så er de bange for at tage penge, og så trækker de lånene tilbage. Når lånene betaler tilbage, jamen hvis lån er penge, så betyder det, at pengemængden falder. Når pengemængden falder, så kan der kun ske to ting. Enten kommer der recession, eller også bliver der deflation, og det er som regel i form af, at huspriserne falder som en sten, og aktiekurserne falder, eller en kombination af de to. Og det er præcis det, vi ser i dag. Og det som staten så gjorde efter finanskrisen i 2008 som modsvar, det var, at de gik ud og opkøbte obligationer. De lavede det, der hedder quantitative easing, hvor de gik ud og opkøbte obligationer. Det er meget simpelt at forstå, at når staten køber en obligation, så leverer de jo penge. Der er jo ikke nogen, der vil sælge en obligation, uden de får noget andet igen. Men det gør de så. Alle dem, der har, det kan så være banker eller pensionskasser eller hvem det nu er, dem, der sælger de her obligationer til staten, får penge. Og det er den måde, som staten har prøvet at reparere, således at der kommer flere penge i omløb igen. Desværre har det ikke haft nogen særlig god indvirkning på den almindelige købekraft hos middelklassen, fordi pengene er jo bare blevet brugt til at gå ind og reparere noget balance sheet i bankerne. Mm-hmm. Så det er jo ikke noget, som vi har fået, vi har fået flere jobs af den grund. Men det har stoppet det. Det havde været meget værre, hvis de ikke havde gjort det. Det vil jeg dog trods alt indrømme. Der er mange, der har undret sig over, at der skete netop det, efter at bankerne havde fået alle de her penge i hænderne, at plum, så lukker vi dem bare i. Ja. Jamen hov, spørger almindelige borgere, som jo ikke lige har sat sig ind i de her mekanismer der. Ja. Var det ikke meningen, at staten, det vil sige mig, så altså, er det ikke også mine penge, skulle ikke gå til at
de nu også kan låne meget penge igen, så vi kan komme i gang med det, de snakker om, at nu skal vi have gang i julen og alle de her fraser. Ikke? Og jeg tror, det er derfor, at nærmest lige præcis, at det her forslag på Island, vi har solgt så godt, i hvert fald hos dem, der har kigget på det. Det er jo netop det, at hvis du forestiller sig, nu er det jo en banker, der skal tjene penge, så de gør, hvad de vil. De låner penge ud til, hvad de vil, og det kan man jo tydeligt se, de gør. Men hvis de nu var hos centralbanken med en eller anden form for enten nationalbanken eller en myndighed, en offentlig myndighed, som var politisk ansvarlig over for borgerne i samfundet, så ville borgerne jo kunne sige, hallo, hvordan kan det være, at den her lille gartnermand her, der har 20 ansatte, han havde en kassekredit på 500.000, og nu har han ikke nogen, og så må han gå konkurs. Hvorfor det? Hvorfor skal han ikke have lov at have sin kassekredit? Det giver ingen mening. Så kan den her myndighed beslutte at øge udlånet til mellemstore virksomheder, hvis det var tilfældet. Eller hvis der var en anden del af, hvis der var nogle kommuner, der havde problemer med finansiering, så kunne man også vælge at øge udlån til kommuner, eller hvad det nu kunne være. Og det ville være meget nemt at styre. Meget nemmere end at bare pumpe en masse penge ind i bankerne, og så håbe på, at de viser social samfundssind. Fordi det tror jeg, man må kunne sige, uanset om man er højreorienteret eller venstreorienteret. Det har de ikke haft meget succes med under den her finanskrise. Det var jo en af Friedmans teser, at hvis man bare lige gav helt slip, så ville de jo være, så ville de ligesom opstå en ansvarlighed, og det er ligesom, hvis man ikke forstyrrer plantevæksten, så regulerer den også selv som sådan et økosystem der, ikke? Jo. Det... Og de rige krummer ville falde ganske langsomt ned gennem dale, ned gennem systemet, ja, og ramme dem ned i bunden, ja, i sidste ende. Jeg tror, det rammer lidt noget globalisering, og så havner de i Kina i stedet for, ja, som jeg kan se. Ja. Og så er der libertarianerne, der mener, at alt det slags, det er bare pseudoproblemer, fordi med mindre det store dyr, jo bare ikke bliver nævnt, centralbankerne, så synes de bare, at alt det slags kritik er overfladisk, fordi de mener, at centralbankerne umuligt kan regulere pengemængden. De kan kun lave boom and bust, så vi er meget imod det der. Men altså, nu er jeg jo heller ikke ansat mig selv for det. Men måske er det nemmere at forstå, hvis jeg forklarer en lille smule om den her Islands forslag. Det er simpelthen, at det forslag, at du har to typer konto, ud over den konto, som bankerne har mellem hinanden, så har du en transaction account og en investment account. Transaction account, det er det, der hedder current account i England, hvad hedder det i Danmark, indskudskonto eller løbende konto, hvad kalder man det i Danmark? Det vil vi have penge i banken. Det er checkkontoen i gamle dage, ikke? Så vi kalder det en lønkonto? Lønkonto, ikke? Ja. Det er, hvor du har vores indstående på. Den er jo så i dag hos diverse banker. Og efter, hvis man indfører et Islands system, så vil man have sin transaction account i Nationalbanken. Det vil sige, og der vil man få 0% i rente. Men så havde du også statsgaranti. Det vil sige, lige meget hvad for en bank, der gik konkurs. Hvis din bank gik konkurs, så ville du bare få en e-mail eller et opkald enten fra Nationalbanken eller fra den bank, der gik konkurs, om hvor de skulle overføre carte blanche til at håndtere din konto. Om det skulle være, så kunne du krydse Nordea, Jyske Bank eller hvem det nu skulle være. Ikke? Og så kan det simpelthen overføres øjeblikkeligt. Ikke? Du kunne også sikkert også selv gøre det automatisk. Man kunne have forudskrevet prioriteringsliste. Hvis jeg har konto i Danske Bank, hvis den går konkurs, så er det Nordea. Hvis den går konkurs, så er det Jyske Bank. Så det kunne være, det hele kunne være digitaliseret, så det skete per automatik i en brøkdel af et sekund. Uden problemer. Så nemt ville det være. Og så vil man ikke have brug for indskudsgaranti, som man har nu. Så er det der ikke noget, der hedder too big to fail. De kan gå konkurs alle sammen. Det er fuldkommen ligegyldigt for almindelige borgere. Dem, der har en transaction account, deres penge er sikret. Så sparer vi en masse penge i bankgaranti. Vi sparer også en masse penge i regulatory cost. Alle de jurister, de ansætter nu til at reparere alle de huller, der er sket. Så det var transaction account. Den anden type konto, det er, hvis du gerne vil have renter. Det er jo helt fair. Det er jo fair and square. Så kan du få en investment account. Så kan bankerne tilbyde investmentprodukter. Det kunne for eksempel være et produkt, der låner ud til mellemstore virksomheder. Så kunne du måske få, 4-5% mere i rente. Eller det kunne være, at de lånte ud til fast ejendomsfinansiering fra 80-90% af boligværdien. Du har jo realkredit op til 80%, ikke? Så kunne man forestille sig, at folk vil låne lidt mere, ikke? Hvis man er first time buyer, eller første gang skal ud og købe noget, eller et eller andet, og ikke har nogen opsparing. Så låner man måske i det, man i dag har i form af et pantebrev. Men det kunne man jo lige så godt gøre gennem en bank i form af en investment account. Og så kunne det være, at man også fik måske 4-5-6%. Og det vil så sige, at så længe folk betaler af på sit huslån, så får man jo så sit fine afkast. Og hvis der er nogle grupper, hvis der kommer en krise i samfundet inden for en eller anden med mellemstore virksomheder, det tidligere eksempel, ja, så vil man jo ikke få alle sine penge tilbage, men du vil jo få nogen af dem tilbage. Det er jo ikke sådan, at investment account, der vil du tabe 100%. Det er jo godt, at du vil få et tab, hvis der var en recession i samfundet, og der var nogen
Hvis det nu, lad os nu sige, at der var 10% af de mellemstore virksomheder, der konkurs, så kan det være, at du kun fik 90% af dine penge tilbage. Men det vil jo så være noget, hvor staten med rette kunne sige, jamen du har jo tjent så mange penge i alle de år, hvor det gik godt, så nu når det gik dårligt, jamen så må du så tage det tab, der så kommer der. Og det er igen noget, hvor staten ikke behøver at træde ind og have kæmpe omkostninger med det. Så det er sådan meget kort. Kan man sige, det er en videreudvikling eller et sideskud på hele den der Glass-Steagall-tanken med adskillelsen af investering og ja, almindelig privat bank? Det er vel i princippet gå tilbage til det, ikke? Altså Fischer foreslog noget tilsvarende tilbage i 1939, helt desperat, ikke? Og så lavede man jo så noget en halvvejsordning, hvor man så havde lavet en adskillelse mellem investment banks og det man kalder commercial banks, men det var sådan set bare noget de gjorde for at slippe, så de kunne slippe med at give pengene tilbage til Finansministeriet eller Nationalbanken til at de skulle. Ja, det var lige sidst, det var Clinton der smadrede Glass-Steagall. Han rebuttled. Ja. Mm-hmm. Ja, fordi tidligere har det været sådan investment banks, de skulle have fuld funding for alt hvad de investerede, det er klart. Men selv vel inden for én bank har det vel været sådan, at her har du en privat afdeling over i den anden, altså jeg så det i hvert fald i Jyske Bank inde på tror det var Vesterbro, et klart adskilte lokaler faktisk. Det har det så ikke været i realiteten, der har ikke været den adskillelse, for den er jo skrevet på en eller anden måde, ikke? Men det har jo været almindeligt at adskille de her ting der. Altså det som Island foreslår, det er meget meget tæt på det som Fischer foreslog i 1939. Så det han foreslår, det er, at det er Nationalbanken, og dermed skatteborgeren, der får fordelen af at producere pengene. Og så er det, at bankerne de laver både investment banking, men de laver altså også alle de andre ting, som de plejer at gøre. Altså internet banking og lønoverførsler og betalingsservice. De laver alt fuldstændig som i dag. De har bare ikke længere lov til selv at bestemme, hvor stor pengemængden skal være. Og det, der gør det så svært at forstå, det er jo, fordi hvis nu vi ser på pengesystemet bagfra, så når, hvis hr. Hansen han, låner 10.000 samtidig med, at hr. Jensen betaler 10.000 tilbage, så fungerer pengesystemet stort set, som vi har lært det. Så er der ikke nogen, der tjener penge på at udstede penge. Men når pengevæsenet vokser, så er der en gevinst ved det. Og det er det, der er svært at forstå. Selv for folk, der er økonomer og er veluddannede og bankfolk, det er meget svært, fordi det er stik imod, hvad vi har lært. Men det er... Det er så enkelt, og det er sådan en slags fantom, man skal visualisere, ikke? Det er... Men der er jo noget tiltag imod det i forhold til Tobin-beskatning, altså i forhold til de her transnationale penge, som flyver fra kontinent til kontinent i forhold til hvad hedder det, de forskellige børser og sådan noget ting. Og også et andet spørgsmål, jeg godt vil stille til dig, det er med hensyn til guldbeholdninger og sådan nogle ting. Det er jo meget essentielt i den verden, vi lever i dag, hvor nogle lande har fundet ud af, at det der med at have en klar beholdning, en reelle guldbeholdning i sin bankkælder i forhold til udstedelse af penge og i forhold til pengeøkonomi og sådan nogle ting. Der er der jo flere lande, som begynder at købe helt vildt ind store mængder af guld, blandt andet BRICS-landene, som vi har været inde på lidt tidligere i dag, og som... Og Tyskland også køber forholdsvis meget ind. Så der er altså nogen, som i øjeblikket finder ud af, at det der med, at pengene er en form for, kan man sige, ghost money, spøgelsespenge, i forhold til de transaktioner, der foregår på kryds og tværs af kontinenter og lande osv. osv. Jamen der er der vel en eller anden form for fokus, det spørgsmålet er. Ja. Der er vel en eller anden form for større fokus og mere bevidsthed omkring at fokusere på, at skabe nogle økonomier, som i virkeligheden er baseret på realværdi, og ikke på de her flyvske ghost money. Ja, det er du helt fuldstændig ret i, fordi guld er der jo et begrænset antal, eller en mængde af, og der er også begrænset, hvor mange man producerer hvert år. Altså, så vil jeg så sige, altså guld har jo kun den værdi, den har, fordi vi har besluttet, den har den værdi. Ja. Altså, du bruger det jo ikke rigtig til noget andet end det. Så det skal man lige have i baghovedet. Men ja, det er helt sikkert på, at det har en værdi i form af, at der er nogle kinesere og nogle indere, der laver guld, der skal bruge guldsmykker osv. osv. Så det har helt klart en værdi, og du har helt ret i, at de gør det. Men jeg synes, der er en ting, man undervurderer fuldstændig, og det er militærmagt. Hvis du skal snakke om økonomi, så er der meget fokus på værdien af at have en sølv og en guldbeholdning. Men du skal tænke på militærmagt. Du skal tænke på, når du har når økonomien bryder sammen i Bosnien på grund af krigen, eller når du ser en gangsterfilm fra 1920'erne i New York, ikke?
Så grunden til, at ham der gangsterbossen kan opkræve 5% af omsætningen i hele den gade, han har, ikke? Ja, det er fordi, han har en militærmagt i form af, at han har nogle banditter, som går rundt og slår dem oven i hovedet, hvis ikke de betaler. Og der er det uomtvisteligt, at grunden til, at USA kan printe så mange penge, som de gør lige nu, det er simpelthen fordi, de rasler med sablen, de viser, hvor stærkt de er, hvor mange våben de har. Derfor kan de slippe af sted med det. Man køber dollaren, fordi man ved jo, at de kan jo slippe af sted med det. Altså, det er jo unbelievable, de kan køre med de her kæmpe store underskud, men det kan de. Det kan de. Og jeg har siddet foran Richard Perry, som var medlem af Federal Reserve i 90'erne til en kæmpe stor luncheon med 300 mennesker i New York i 1997, hvor han sagde, og det eneste, jeg stort set husker på det møde, hvor der var meget snak om valutaudsving, så sagde han bare, at dollar is a dollar. Og med det mente han jo det rigtige, at i modsætning til deres økonomiske imperialistiske politik, hvor de går ud og overtaler med diverse midler tredje verdens lande til at optage lån i US dollars, hvorpå de så bagefter hæver renten på de her lån, og de gør diverse til svinkerejerne der. Hedge funds i Argentina. Det er Financial Hitman, ikke? Financial Hitman, ja. Jeg vil anbefale alle at læse. Bretton Woods aftale med, ikke, hvor at USA skulle være verdens valutaen mod, at de havde fysisk guld i deres reserver, som så i 1970 blev frakoblet. Således at guld gik hen og blev en virtuel, størrelse, fordi man vidste faktisk ikke, om de havde det til gode her. Men nu vil folk i landene jo gerne have guld tilbage igen. Var det ikke sådan? Det var Men altså, jeg synes, men må jeg lige komme ind med en lille indskud? Petro. Ja, Petro Dollars. En lille indskud, det er, det er ret evident, at stort set samtlige mønter eller penge i det hele taget bliver fabrikeret af Bank of England, ikke? Er det rigtigt, det jeg har lavet mig fortælle, at det faktisk er Bank of England, som producerer alle verdens valutaer, altså producerer pengene, de rene pengesedler og mønter med klichéer og med deres klichéer og så videre. Det kunne det sagtens være. Jeg har læst, at Danmark får på sine produceret et andet sted. Jeg kan ikke huske, hvor det er henne. Det går det Bank of England. Ja, så det er ikke rigtigt mere, men det har været i hvert fald. Det kan godt være det rigtigt, men det kan meget muligt være det rigtigt, men jeg vil bare helst ikke sige det, når jeg ikke selv har læst det. Nej, jeg har hørt det fra en som en englænder, som har arbejdet med de sager. Han sagde, jeg har en hemmelighed, som jeg egentlig ikke må sige, men så fortalte han det alligevel, at stort set alle mønt enheder bliver produceret i Bank of England, i vælvningen under Bank of England. Som jo også har været navnet the mother of all the central banks. Ja, han er nok. Men jeg synes, det er væsentligt lige, og bare lige sådan, når vi nu sidder her og snakker om det, at forstå, at militær, at det, Banker International Settlement i Basel er centralbankernes interne bank, hvor de sørger for mellemværende med hinanden. Men altså, den her militærmagt er meget væsentlig at forstå, hvorfor at de kan slippe afsted med at køre med de her store underskud, ikke? Fordi de ligger geopolitisk perfekt. De har Atlanterhavet på den ene side, de har Stillehavet på den anden side. De har en venlig mod nord, som, hvor det jo er hammerne koldt, og flere tusind kilometer, du skal rejse igennem, ikke? Og så har du Mexico, som er meget bjergrigt nede sydpå, ikke? Og som, hvor det også er svært at komme igennem. Det vil sige, at USA ligger geopolitisk rigtig, rigtig godt. Og så er der også, vil du så sige, at Rusland ligger lige så godt, selvfølgelig. Men det er de to steder på jorden, hvor du skal sidde, ikke? Hvis du skal. Men altså, USA har det problem, at de har så meget hav til begge sider, både Stillehavssiden og Atlanterhavssiden. Det er jo også en fordel. Det er faktisk ikke en fordel i den dag i dag, fordi i dag, hvor, jeg er ked af at sige det, men den dag i dag, hvor russerne og kineserne faktisk bruger så mange penge på deres ubådsflåder med atomar våben ombord, så er det faktisk et kæmpe, kæmpe ulempe for USA at have så meget kystlinje, fordi russerne er jo ved at udbygge deres atomubådsflåde til 6. generations ubåde. Altså, de har 5. generation, USA har 5. generation, Kina har fået 4. generations ubåde, men nu er russerne ved at bygge 6. generations ubåde. Nej, de har faktisk også fået gode ubåde efterhånden. Men nu har russerne prøvet ind en generation længere frem end de andre i de seneste år. Det er faktisk inden for de sidste 5 år, det er sket. Og herinde for få, 1-2 år, der vil de altså have 5-6 nye, helt brandmoderne ubåde, som overgår alt, hvad menneskeheden har set indtil videre. Og det er interessant, fordi så kan de faktisk bruge disse ubåde, som er sorte huller. Amerikanerne kalder dem sorte huller. De kan simpelthen ikke finde dem med sonar eller noget som helst andet udstyr, som USA er indehaver på nuværende tidspunkt i hvert fald. Men det er også udelukkende det oceaniske aspekt. Ja, men det er jo, atomaspektet, jo. Det der er så. Så russerne kan faktisk ligge ubådsflåder på begge sider af USA, og så har de USA ikke en kinamands chance for at kunne gøre noget som helst. Og i forhold til Mexico, så er det jo meget evident at se, at Mexico er en fejlslagen stat.
flere og flere dele af Mexico ryger faktisk ind under kontrol, enten selvfølgelig af de her narkobander, som kontrollerer politiet, i sågar dele af hæren, som er finansieret af dem. Andre dele er kontrolleret af guerillabevægelser, forskellige venstreorienterede guerillabevægelser, og andre dele igen er kontrolleret af vigilante grupper, som bekæmper narkogangsterne og guerillerne. Så det er Mexico er i stigende grad, specielt den sydlige del af Mexico, altså syd for Mexico City, er der faktisk opløsningstendenser. Statsmagten har mistet kontrol over større og større områder. Nordfor er det så narkogangsterne, som laver altså massemord. Hver eneste måned er det flere hundrede mennesker, der bliver slået ind. Men der sker det, at Kina nu begynder at blande sig i Centralamerika. Det, der hedder Nicaragua-kanalen, som er et kæmpe projekt, megaprojekt, som man kalder det, som skal skabe en ny Panama-kanal, som kommer til at blive dobbelt så stor som Panama-kanalen. Det vil sige, at de helt store skibe kan gå igennem den nye Nicaragua-kanal, som bliver færdig her om ganske få år. Jeg tror, det er 2018, at den bliver åbnet, så det er ikke lang tid frem i fremtiden. De er faktisk i fuld sving med at grave den. Det er russiske og kinesiske militære og økonomiske interesser, støttet af Brasilien og Iran i øvrigt, men det er så noget andet, som bygger denne her Nicaragua-kanal, som kommer til at blive en game-changer i forhold til Panama-kanalen. Panama-kanalen vil overhovedet ikke have en kinamands chance for at kunne udkonkurrere Nicaragua-kanalen. Så også der ser vi nogle nye spilleregler i forhold til Mellemamerika, altså lige syd for USA's grænser. Vi ser det med det, der hedder Freeport, den næststørste havn på den vestlige halvkugle, efter jeg tror, USA har en større havn, men den næststørste på den vestlige halvkugle, Freeport, som ligger i Bahamas. Hvem ejer Freeport? Det gør kineserne. De har simpelthen sat sig på Freeport, en container, den vestlige halvkugles næststørste containerhavn. Og man kan blive ved at blive ved, både med infrastrukturelle projekter i Mexico som Kina, altså tog og jernbaner, lufthavne havne, almindelige havne, skibshavne, er kineserne stærkt involveret i. Og de har lige lavet en aftale med Brasilien, også syd for USA på den vestlige halvkugle, hvor de vil levere ifølge BRICS, jeg tror det er $65 milliarder til infrastrukturelle projekter, det er i første omgang i hvert fald, til brasilianerne for at få gang i deres infrastrukturelle kæmpe projekter. Så USA under et voldsomt pres på sin egen halvdel af kloden, kan man sige. Det er meget spændende, ja. Det er yderst spændende. Men kan man ikke befrygte der så, at amerikanerne egentlig blot vil betragte de her nye infrastrukturer, som vel er det, som du kalder virkelige værdier, ikke? Infrastruktur er også virkelige værdier, ikke? Guld er måske mere et symbolisk værdi, som du siger, man har, men land, jord, ejendom, maskineri med en vis nedskrivning og infrastruktur. Men kunne man ikke forstå, at amerikanerne bare begyndte at betragte det som okkuperbare assets? Det kunne man selvfølgelig godt ud fra den historie, vi kender og sådan nogle ting, men der sker jo altså det, at der begynder at komme nogle baser, faste baser, militær, kommer vi ind på militæret igen, hvor både russiske, kinesiske og andre interesser begynder at vise ansigt på den vestlige halvkugle. Cuba får en base, der bliver genåbnet, Lourdesbasen, som er en kæmpe aflytningsstation, som russerne åbner her i 2016. Nicaragua får en fast base med russiske krigsskibe. Ikke særlig mange, men nok til, at det er atomtærskelsafskrækkelsen, som man altid taler om. Og så er der det. Vi er angrebet, så svarer vi igen med. Men for lige at gøre det færdigt, det der med den militære del af det, der er. Netop også det der med, at Venezuela har jo erklæret, at de er interesseret i at indkøbe S-300, S-400 missilsystemer, altså verdens mest avancerede russisk fabrikerede missilsystemer, hvor Patriot er 10 år. Jeg tror nok, de amerikanske Patriot er omkring 5-10 år efter teknologisk set i forhold til at kunne afskyde fjendtlige missiler og andet flyvende materiel ned i forskellige højder på samme tid, altså simultant, og over forskellige længder. Det interessante det er, at både S-300 og S-400 af disse missilsystemer er beskyttet imod elektronisk puls, våbensystemer, så man kan ikke slå dem ud via det elektriske systemer og sådan nogle ting. Men det er interessant, det er, at Venezuela har åbenbart tænkt sig at købe disse systemer. De vil altså gøre, at hele det karibiske hav vil være dækket af en form for paraply i forhold til, at man som et militært teater, altså theater of military actions, vil kunne beskytte området mod amerikanske krigsskibe. Men det er jo bare det overfladiske. Det er jo kun det, undskyld ikke for problemet, men det kan jo være, at det er bare det overfladiske militære narrativ, ikke? Når vi tænker på det, der skete med den amerikanske destroyer, der blev angrebet af et russisk fly i Sortehavet 2014. Du skrev også lidt om det, ikke?
der røg flyet ned nærmest demonstrativt over det her krigsskib mange gange, som om at det var sat til at angribe. Alle våbensystemerne på den amerikanske destroyer, de fungerede ikke. Og besætningen den dag i dag, de er så traumatiseret, at de simpelthen har bedt om fratrædelse. Men det er faktisk det, som du nævnte her, ikke? Ja. Og de var jo ikke omvendt, forlyder det så, at amerikanske våbensystemer har indbygget en bug, der hedder, de kan aldrig bruges mod andre amerikanske våbensystemer. Ja. Altså indbygget styresystem, ligesom når Microsoft leverer et styresystem med en bagdør, så man kan gå ind af den, ikke? Eller hive noget ud af den, ikke? Så forlydes det, at du kan ikke affyre et amerikansk missil mod amerikanerne. Mod amerikanerne. Ja. Men alt det der, det fluktuerer jo hele tiden på kortet. Vi kan jo ikke regne med, at sådan nogle taktiske fordele, det ikke går hen og bliver udmanøvreret af noget andet i sådan gensidig asymmetri. For eksempel så er der iranske drenge, der allerede har pillet. De har fundet Mac-nummeret på en drone, ikke? Og så har de ombygget deres mobiltelefon, og så er det sådan en fjernstyret drone ned. Det findes jo. Der, for lige at gøre det helt færdigt, så Bolivia har lavet luft område, altså et airfield bliver omdannet, så det kan tage imod en lang række bombefly, altså russiske Tupolev-fly, ved det, der hedder Cochabamba, der ligger i Bolivia i Sydamerika. Så det er altså tre kæder, angrebskæder, kan du kalde dem, lidt ligesom ishockey. Der er Bolivia med lang række bombefly, der er Venezuela med S-400, S-500. Det, jeg siger, er fuldstændig korrekt. Det er noget, jeg har gået op mange steder i Venezuela. Det er Cuba med overvågningssystemer, det er Nicaragua med flåde, baser. Så amerikanerne er voldsomt presset, og det er også derfor, vi ser, at Obama han forsøger nu at købe kubanerne til at lade være med at være for ivrige i deres russisk-kinesiske alliance. Vi ser også, at amerikanerne forsøger igen at være aktive i forhold til at destabilisere Sydamerika med de her colored revolutions. I Venezuela har vi lige haft en stor voldsom demonstrationer, hvor de her amerikansk finansierede mere eller mindre oppositionelle kræfter. Og specielt i det, fordi vores topic er jo også det her med, at det jo ikke er altid det, som vi har lært. Og en af de ting, vi ikke har lært, vi har jo ikke lært, at en valuta, en af de væsentligste ting, der ligger bag en valuta, er militærmagt. Det er jo ikke noget, vi har lært. Men det er bare et faktum. Og når Richard Perry står og siger, at a dollar is a dollar, det er simpelthen fordi, at de låner kun i dollar. Så hvis the shit hit the fan, og de der, jamen, så kan de jo bare devaluere. Og hvis kineserne har deres egne penge tilbage, så kan de bare printe nogle flere. De kan devaluere med 100% eller 200%, de kan gøre lige hvad de vil, fordi de har kun lånt i sin egen valuta. Og grunden til, at Argentina kom så store problemer, det var jo, at de lånte i US dollars. Og så snart de så fik en problem, så fik de en regering ind, som brugte lidt for mange penge, og så kom der inflation, men det er jo noget problem, fordi så skal de betale tilbage uden udenlandske valuta, det kunne de ikke. Og den lange historie, det kender vi alle sammen, men det er meget væsentligt at forstå det her, at USA's militærmagt gør, at de har en utrolig, utrolig fordel som nation ved det her. Og der er det ovenikøbet det, at der er det stadigvæk også private banker, der producerer pengene. Hvis Kina og Rusland, de dumpede alle de statsobligationer, de havde, så ville det jo nok blive set på som en kriseklæring på USA's side, ikke? Altså, det ville jo få deres økonomi til at kollapse. Ja, der er mange, der siger, det kan jeg simpelthen ikke forstå. De er også afhængige af hinanden, altså USA og Kina, ikke? Det er jo ikke sådan, at Kina bare kan sige, nu gør vi sådan og sådan. De eksporterer meget. De har en kæmpe eksport. Ja, det er det. Altså USA kunne også bare sige, at vi holder op med at købe produkter fra Kina, ikke? Ja, lige præcis. De viser jo rent over hinanden. Ja, men altså hvis de sælger dem. Så tingene er filtret ind i hinanden på en måde, som er svære at gennemskue, ikke? Altså, hvis kineserne sælger det, så sker der simpelthen det, at USA køber dem. Så printer de dem bare, hvor mange dollars skal du have. Altså det er lige, de er ligeglade. Altså de kan kun få dollar. Det er jo dollars. Så kan du få dollar, så kan du gå ud og så skal du ud og købe dem euro for dem, og så falder dollarkursen. Og det er jo godt for USA's eksportbranche, ikke? Altså så hvis kineserne har, lad os sige, de havde en trilliard, det er meget de har. Lad os sige, de har en trillion eller et eller andet, 1.000 milliarder. Jamen, så får de bare 1.000 milliarder i dollar. Værsgo, vil du have dem i kontanter, eller vil du have dem digitalt, hvad du har? De bliver ligeglade, USA bliver ligeglade. Og så står de jo så lige pludselig der med en masse dollars på deres dollarindskudskonto, i stedet for at have dem i obligationer, som trods alt gav en rente. Nu har de så noget, der giver 0% i rente. Og hvad gør de så med det? Jamen, så skal de ud og købe euroen. Og det tager ikke ret lang tid, før markedet finder ud af, at Kina skal ud og købe en trillion euro, altså det tager ikke lang tid. Hvad sker der så med den kurs? Det er sjovt, at USA bliver også mere og mere uafhængig af energipolitisk, fordi nu får de det her shale, skifergas, som de åbenbart har masser af. Og det gør, at de ikke længere er afhængige af de der umulige araber, som de allierede sig med.
Så det er også et spørgsmål. Det er det, jeg siger. Ja, og de, USA har også store gas og olie. Det har de så også, ja. Ja, uden at vi tager det i shale. De har masser, ikke? Så derfor så har de rigeligt. Og det er jo derfor, at Saudi-Araberne angriber USA nu for alvor. USA, den akse, der er mellem Det Hvide Hus, eller Washington D.C., og Riyadh, Saud-familien i Saudi-Arabien, den er faktisk i stigende grad ved at bryde sammen. Vi ser, at Saudi-Arabien nu har forsøgt at producere så meget olie, har sat olieproduktionen så meget op, så selve niveauet for indkøb, altså dollarprisen for olie, er faldet, for at kunne direkte angribe den amerikanske skifergasproduktion. Men nu ser vi, at Saudi-Arabien er interesseret i at investere i russisk olie og i russiske gasfelter i Sibirien. Saudi-Araberne har store interesser i at samarbejde med Rusland på det energipolitiske område. Det er ret nyt. Det er derfor, vi ser, at Saudi-Arabien åbenbart i stigende grad ikke føler, at de kan stole på amerikansk sikkerhedspolitik i forhold til Iran, på grund af den der atomaftale, der skal være her fra den 30. juni, hvis de ikke udsætter den til senere. Så Saudi-Araberne er i stigende grad blevet interesseret i også at få kinesiske investeringer i saudiarabisk olie. Og i Jeddah, Saudi-Araberne har i større og større grad besvær med at kunne kontrollere ISIS. De er faktisk i stigende grad begyndt at være bekymret over, hvad ISIS vil, både i Syrien, i Irak, men også i Yemen. Og det gør, at Saudi-Araberne ikke længere kun... Den ene fløj af Saudi-Araben er i hvert fald stærkt imod, at Saudi-Arabien støtter ISIS. Det er der ingen tvivl om. Der er en voldsom magtkamp, og det kan vi jo se. Vi kan jo se, at kong Salman af Saudi-Arabien, han har udpeget en anden generation til at efterfølge sig. Han hedder Mohammed Nayef. Men bare sådan lige for lige at sætte det lidt i relief. Det, jeg synes, der er specielt interessant også lige at sige, det er, at når man taler om penge, så skal man huske på, at vi genetisk ikke er disponeret til at forstå tal over et par hundrede, fordi det var det antal får, vi skulle tælle hidtil, ikke? Så hvis jeg siger en milliard eller en trillion, så er det, vores hjerne slår fuldstændig fra. Vi kan slet ikke, det er bare en masse nuller op i vores hoved, ikke? Vi forstår simpelthen ikke store tal. Men så jeg har så været nede og kigge lidt på tallene, hvor meget de betyder. Pengemængden i Danmark er en milliard, den er 1000 milliarder, 923 milliarder, som er bankskabte gennem gæld, og så cirka 50 milliarder penge og sedler. Og vi har en GDP på størrelsesorden lige over 2000 milliarder kroner, ikke? Så vi har altså en pengemængde, der er cirka halvt så stor som vores GDP, ikke? Og så går vi op på Island en gang. Deroppe, der er deres pengemængde næsten lige så stor som et års GDP for dem. Det som de så siger, det er, at for at man skal have en stabil økonomisk udvikling, så skal pengemængden vokse med inflation plus landets vækst. Så skulle det give en stabil økonomisk udvikling, hvor huspriserne ville stige med 2% om året, det er den her inflation, ikke? Og hvor deres valutakurs skulle alt andet lige bevæge sig i sammen med alle andre lande, fordi de fleste andre lande så har en inflation omkring 2%. Ikke? Og det betyder så, at hvis pengemængden skal øges med 4% om året, den nemmeste måde at forklare det på, det er, hvis Island har ret til at producere pengene, hvis vi forestiller os, at en gang om året, så lavede de 4% af GDP i 1000 kronesedler. Det er den nemmeste måde at forstå på, hvilken økonomisk gevinst det er for det islandske samfund. De tog simpelthen og producerede 4% af GDP i 1000 kronesedler og delte dem ud i konvolutter til hver eneste islandske borger. Det er den mest billedlige måde, jeg kan finde på at forklare, hvor mange penge det rent faktisk vil være en fordel for de islandske folk at gøre det på den her måde. Om de gør det digitalt ved at sætte det ind på deres nemkonto, eller om de gør det ved at overføre pengene indirekte til den islandske finansministerium, som så bruger det til skattelettelser eller til øget offentlige udgifter. Det er sådan set underordnet, men det er det samme, som de gjorde det ved at putte det i en konvolut. Det er fuldstændig det samme, om det er fysisk i 1000 kronesedler, eller om det er digitalt. Det er fuldstændig det samme, og det er rigtig mange penge, vi snakker om. Og det vil hvor mange penge var det? Ja, det er så 4% af GDP på Island. Og det vil så svare til, hver enkelt borger ville få cirka hvor meget? Ja, det vidste jeg så ville komme, så jeg har nemlig været inde og regnet ud i Danmark, nemlig. Fordi det der, det der er spændende. Ja, ja, ja. Og nu kommer det, jeg har regnet tal ud, og igen, jeg kunne heller ikke regne det ud i hovedet. Jeg har også siddet med lommeregnerne og talt efter med nullerne og gjort det meget, meget omhyggeligt. Svaret, du gerne vil vide, det er 2.700 kroner om måneden. Men ja, det, jeg har gjort, det er, jeg har simpelthen sagt, jamen altså, hvis pengemængden er cirka 923 milliarder plus 40 milliarder, men hvis GDP i Danmark er 2.200, og du så siger 4% af det,
og du så ganger det med altså 4% af 2.200, det er så det er så 88 milliarder kroner, og du så dividerer det ud på på 5 millioner indbyggere, det er så noget med nogle af 30.000 eller sådan noget om per indbygger i kroner og øre om året, og det vil så sige 2.700 kroner om året, ikke? Måneden. Måneden, ja. 2.700 kroner per indbygger. Det er jo mange penge, fordi hvis du har en familie med to børn, så er det altså imodvæk 10.000 kroner, de bare får ind på deres konto hver måned. Så det er så mange penge, vi snakker om, der, som vi faktisk er blevet snydt for, ved at det er de kommercielle banker, der har det her. Og har vi så fået noget ud af det? Jamen, skal vi ikke lige kigge på, hvad de er? Har de lånt det ud? Jamen, jeg spiller fodbold, og de har sgu da fået, der mistet deres kaskredit, sådan en tømrer, eller en af mine venner, der har en gartnerfirma, ikke? Altså, han mistede også sin kaskredit. Han havde så gudskelov sparet op og kunne sælge nogle af sine værktøjer og tage lån i nogle af sine biler osv., så han klarede det. Og så en anden gartnerfirma, der havde aldrig nogensinde altid betalt sine ting osv., og de havde, han havde 15 millioner kroner stående i skyldner, altså kunder, der skyldte ham penge, og det hele det kørte. Han havde bare en kaskredit, fordi det var svingende indtægter. Den blev trukket ind, så han gik konkurs. Han gik betalingsstandsning. En sund dansk virksomhed med 150 gartnere, som har arbejdet der i, nogle af dem havde været der i årtier. Det bliver bare, og hvad sker der? Hvor går pengene hen i stedet for? Ja, de går til multinationale selskaber, store virksomheder. Det er slagtning af middelklassen, der foregår. Så de er sikre på, at de i hvert fald ikke får de penge, fordi nu kan de jo ikke producere dem. Nej, altså de fik jo penge, fordi alle kunderne, de bliver så trukket ind, og så får de pengene ind og så videre. Men inden da, så har han jo gået i betalingsstandsning, og han må fyre alle sine medarbejdere, og så er det jo slut, ikke? Så bankerne har jo selvfølgelig kradset sine penge ind, ikke? Men han har så stået der med at kunne sige, jamen så har jeg så fået en solvent likvidation, hvor jeg ikke ender med at skylde nogen noget. Han har fået, men altså, så kommer alle jo ind og køber hans maskiner for en brøkdel af hans ting. I ved, hvordan det er, ikke? Altså, han får jo ikke den opsparing ud, som han har ligget i det igennem alle de år, han har arbejdet hårdt for det her, og været en god arbejdsgiver, ikke? Og hvorfor sker det? Ja, hvorfor sker det? Jeg ved det ikke. Jeg kan bare observere, hvad der foregår. Der foregår kæmpe udlån til boligspekulation og til de store virksomheder. Og de små virksomheder, de forsvinder. Det er det, der foregår. Det bliver støttet. Al luften, det bliver støttet. Ja, det kan man kalde det. Varm luft. Og det, jeg vil sige, det er, at hvis når pengene bliver støttet på de her, så vil jeg også postulere, at multiplikatoreffekten kan ikke være særlig stor. Hvorimod, hvis vi forestiller os, at vi havde det her eksempel, hvis vi forestiller os, at hver eneste borger fik en konvolut med 2.700 kroner om måneden, så ville der godt nok være multiplikatoreffekt. Der ville blive købt nogle kaffe latte nede på caféen i hvert fald, ikke? Skulle jeg helst sige, ikke? Altså, der ville være kæmpe jobmuligheder i hele servicesektoren, og folk ville gå til frisøren, og folk ville økologisk mad, og folk ville købe et lille drivhus og gå og hygge sig med det, og hvad ved jeg. Og der ville virkelig komme en multiplikatoreffekt, der ville give et GDP-eksplosion i samfundet. Og så er der den største kritikpunkt, som alle siger, jamen hvis vi skal have 100% fractional reserve banking, som det jo i princippet er, altså hvis bankerne skal have 100% garanti, eller 100% værdier, før de kan låne ud. Hvis vi har det system, så vil udlånet jo være mindre. Jamen, der vil jeg bare forklare rent i praksis, at når det er Nationalbanken skal jo holde lånet, som det er nu. Ja, lige præcis. Det er lige præcis fair point. Så vil jeg lige, der er to led af den. Den ene er, lånene, der er nu, de eksisterer jo på de aftaler, der er. Så der, det er jo det, lad os kalde det de gamle lån. Og lad os så kalde Nationalbanken de nye lån. De gamle lån vil blive betalt tilbage over den, over den næste 20 år. Lad os forestille os, at der ikke var nogen lån, der var løb længere end 20 år. Ikke? Så vil hele den nuværende pengemængde på 923 milliarder, som er gamle lån, de vil skulle omlægges til nye lån over de næste 20 år. Det vil sige, at I kan tage 923 milliarder og dividere det med 20. Det kan jeg næsten regne ud i hovedet, ikke? Det er næsten en 50'er om året. Det er 50 milliarder ekstra, som den danske stat får i gevinst om året oveni. Men det er kun i 20 år, det er jo så ikke for evigt, vel? Hvor meget sagde du? 20 milliarder? 923 milliarder, ikke? Om året? Nej, 923 milliarder. Jo, hvis du besluttede dig for at lave hele systemet om på en dag og erklære alle gamle lån ugyldige, og de skulle ind og vende i Nationalbanken, så ville det være 923 milliarder. Mm-hmm. Men 923 milliarder, ja, det er, dividerer med 20, det er 46 milliarder om året de næste 20 år. Dividerer med 5,5 millioner mennesker, ikke?
Og de taler, når de taler politik herop til valget, der taler de om at mingelere rundt med 16 milliarder og 10 milliarder og endnu mindre. Ikke? Ja, ja. I laver skattelettelser for 2 milliarder her, ikke? Og så kommer banken. Og bankerne, hvis de øger pengemængden med, lad os sige, de øger den med 8% et år, for det gør de jo nogle år, ikke? Så 923 gange med 8%, ikke? Det er 73 milliarder kroner. De bare, ikke? Altså et almindeligt år, der øger de pengemængden med 35 milliarder. Det er et almindeligt år, ikke? Og så sidder man og snakker om finansloven og skattelettelser om 2 milliarder. Ikke? Det er galimatias. Men der er så mange penge i det, at de kan betale nogle rigtig, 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 rigtig veluddannede mennesker til at lave en masse vildledning. Så det, cryptocurrencies, det er faktisk en betegnelse for almindelig valuta, fordi det er så kryptiseret. Det har overkompliceret forståelsen af noget. Det er jo ikke, fordi det er simpelt det hele, ikke? Men noget af det er faktisk så simpelt, at selv store børn ikke kunne forstå det. Ikke? Men det siger Herman Daly også i den her fantastiske film, der hedder De Fire Hesterytter, som er en henvisning til Johannes Åbenbarings apokalypse, hvor der er 23 økonomer og teoretikere, Noam Chomsky, Joseph Stiglitz, Herman Daly, folk, der arbejdede som chef CEO for Verdensbanken og IMF, hvor Herman Daly, han siger, at han kan ikke engang forklare til sine elitestudenter på London School of Economics, hvordan penge bliver skabt. Fortæl mig det igen. Altså ligesom om, at den del af pensum, den er faktisk ikke engang en del af pensum. Altså bankerne, de skriver simpelthen økonomiske pensum, og det går hen og bliver en religion, og det er faktisk grunden til, at Mads, han først har opdaget den slags nu så sent, hvilket han selv siger, at det, hvordan kan det lade sig gøre, hvordan kan PhD'er og post-PhD'er inden for økonomi blive forbavset over, at de kan blive forklaret noget på 3 minutter, som det har taget 30 års uddannelsesskade at skjule for dem. Det er jo så også din egen konklusion, fordi nu har du så opdaget det, ikke? Og fundet ud af, nå ja, men der er jo en grund til det, at der er nogen, der poster penge i skjulet. Ja, de tjener penge på det, ikke? Kan man sige. Så det din uddannelse har gået på, det er sådan set alt, hvad der kom efter den her grundpræmissen, altså det paradigmet, eller hvad man kalder det, der ligger bag penge som fænomen, det er, hvordan kan vi alle teknikker til at bøje og strække de her penge, og ikke hvad er penge, og hvordan bliver de grundlæggende skabt og udviklet? Det er jo det, man gør også i politik, ikke? Man skaber forvirring. Derfor står de altså, putter de samme plade år efter år og ti efter år ti på stadigvæk, og putter det ud og siger, det er dem, og nu er det indvandrere, der er for mange, og nu er der kommet 7.000 flere ind siden sidste år, og nu må vi lave reglerne om, de får for mange penge, og det er attraktivt. De flytter fokus hele tiden. Ja, ja. Det er jo sådan, de gør med alt. De gør, de er aktive i deres sprog, ikke? Omkring tingene, udelukkende. Og det, der går energien hen. Ikke? Vi snakker hele tiden udenom. Så kan de råde rundt lige så tosset, de vil være andre steder. Ikke? I snakker vel ikke engang udenom, fordi for at kunne snakke udenom, er man nødt til at vide, hvad man snakker udenom. Ikke? Ja. Der er jo alle niveauer af viden, og vel meget få mennesker har vel en fuldstændig viden om de her ting. Så de taler vel, som de har forstand til, gør de ikke? Jo, altså ja, det kan man så også sige. De færreste ved, at der bliver snakket udenom, ikke? Det har der nok også ret i. De er så specialiseret. Det er så Chomsky, han sagde, han ikke fordi det er Chomsky lidt, men folk, de er uvidende, og de er også uvidende om, at de er uvidende. Ja, det er dobbelt. Men du siger, det lyder som om, at islændingen, de har så fat i den lange ende, i forhold til at gøre noget, der er godt for Island, og ikke godt for internationale pengemænd. Ja, det er spændende at se, om det bliver gennemført, fordi det kunne jo skabe præcedens, og det er jo stort, det her. Når Mervyn King, som jeg også har været til møder med i London. Bank of England. Fra 7-8 år var han det, fra nu må jeg ikke hænge op på det. Jeg tror, det var 2004 til 2011, noget af den stil deromkring. Han var i hvert fald den periode, der var han i 6-7-8 år. Og så Mark Carney's daværende job, eller hvad man siger. Ja, han var daværende Bank of England chairman, ikke? Og han sagde, at alle måder at organisere pengevæsenet på, er den måde, vi har det på nu, den aller værste. Sådan groft forenklet, det var det, han sagde. Hvornår sagde han det? Han sagde det. Ja, jeg kan finde sig til det. Det er på den der islandske. Det står på side 3 i islandske. Han var chairman 2003 til 2013. Of the many ways of organizing banking, the worst is the one we have today. Change is, I believe, inevitable. The question is only whether we can think our way through to a better outcome before the next generation is damaged
by a future and bigger crisis. This crisis has already left a legacy of debt to the next generation. We must not leave them the legacy of a fragile banking system too. Wow. Og det var altså en mand, der har den næst vigtigste post i verden i 10 år, der siger det. Det er jo en mand, der virkelig vil gøre op med det system, han selv har været med til. Det er virkelig stort, ikke? Og det er jo lidt ligesom ham der, The Economic, Confessions of an Confessions of an Economic Hitman. Han har tjent pengene, ikke? Han har levet i sus og dus, og nu tjener han så penge på at skrive en bog om, hvad han har lavet, så man kan sige. Han har altid på det tørre, ikke? Ja, og han blev også truet, og blev frarådet, der skrev den her bog. Siden der har han jo været på Democracy Now på Russia Today, som de har broadcastet til 700 millioner mennesker, og flere gange har han været skrevet. Ja, det kan være lidt virkelig borgerhævende. Der er der også kommet en masse bøger, ala Confessions of an Economic Hitman i kølvandet på hans udgivelse, ikke? Da han så endelig fik den igennem. Ikke? Men jeg synes det er væsentligt det her, og jeg synes, hvis jeg forstod Per rigtigt, så det der sker med pressen, det er, at de finder en masse ting som afledningsmanøvre. En masse ting, som befolkningen kan holde sig beskæftiget med. De der få 10 minutter, de har, hvor de kommer hjem fra arbejde, de lige har ordnet mad, og de har puttet børn osv., så har de 10 minutter, de kan tænke om politisk aktivitet. Og så er der er ikke meget tid at fordybe sig i de ting, som vi så er så heldige at have, os der har lidt tid til det og interesse for det, ikke? Det synes jeg er væsentligt. Og så en anden ting, hvis vi har set den her film Inside Job, Morten, ikke? Den har vi jo alle sammen set selvfølgelig. Ikke? Det er bare for at give et eksempel, ikke? Ja. At det er jo rigtigt alt sammen. Der er nogle af de her, der har lavet nogle dybt kriminelle handlinger. Og JP Morgan har så betalt en erstatning. Jeg sagde 5 milliarder til dig. Det er faktisk 25 milliarder dollars, der blev betalt i erstatning. Meget af det var penge, de skyldte i forvejen, og noget af det var nogle debitorer, de alligevel ville tage penge på, og de har kaldt det alt muligt andet. Så reelt var det måske kun 5 milliarder, de betalte. Ikke? Men det er jo ligesom en symptombehandling. Ja, ja. Altså om der er en bankmand, der laver nogle lån, som er dybt kriminelle. Ja, jo, det er også det. Men det er ikke det, der drejer sig om. Det drejer sig om, det er, at pengesystemet er simpelthen skabt, designet til at lave kæmpe booms, efterfulgt af kæmpe bust. Ja, ja. Og boomsene, det er dem, der tjener penge på det. Det er dem, der kan få ubegrænset lån i bankerne. Det vil sige, det er dem, der er rige i forvejen. Så det gavner ikke den almindelige mand. Og de her store nedture, der kommer, det skader det hele befolkningen hver gang, ikke? Ja. Ja. Men det er Roskilde Bank gjorde før krisen, ikke? Ja, de har lånt ud til deres bestyrelse, eller hvad det var, ikke? De har lånt ud til højst tvivlsomme personer. Ja, og til, ja. Det er også det, du jagtog i sin tid fra din tid som børsmægler, at du kunne se, hvad er det, der sker her? Hvorfor gør centralbanken det her lige nu? Ja. Burde det gøre det omvendt eller et eller andet, ikke? Jamen, det var til sidst sådan, at jeg har været traded i 25 år, men det var til sidst sådan, at jeg begyndte at gøre det modsat af, hvad jeg selv ville have gjort, hvis jeg var centralbankchef. Jeg forudsagde her, vi har en økonomisk krise, et økonomisk problem, jeg vil gøre A. Hvad vil det være det værste at gøre? Det er B. Jeg gætter på, centralbankerne gør B. Og så satsede jeg på, at centralbankerne opfører sig på den måde, og så tjente jeg penge på det. Jeg tænker på det der fænomen, og det er faktisk ikke for at vende tilbage til den her meget, meget store geopolitiske maskine der, ikke? Med sammenvævning af krig og finans. Ikke? Man kunne også sige noget andet, weaponized finance, altså at finans rent faktisk kan være krig, altså er lige med krig. Ikke? At man kan føre krig ved hjælp af finans. Altså som når, hvad er det egentlig, han hedder, The Financial Hitman, når han beskriver de her angreb, de laver, så er det jo angreb, der er planlagt og rettet, udført på samme måde, som når man fyrer missiler af, og hvor man så forventer, der har vi ødelæggelsen, ikke? Og en af hovedformålene med krigsførelse, det fortæller en af mine kolleger, som har en fortid i forsvarets militærakademiet, ikke? Altså, jamen, hovedformålet med våben er faktisk ikke at slå vold ihjel. Det er at såre dem så kraftigt, at de bliver til en største mulig belastning for deres medsoldater, ikke? Så det, man så går ind, det er, at man dybt sårer et land rent finansielt, så de står med den her gæld bagefter, som jo er forever. Fordi nu har de jo, vi vil gerne bygge jeres infrastruktur, vi vil gerne, men så skal vi lige have en militær base. Og, men penge i sig selv kan vel være et våben. Er det ikke det, vi har set imod, vendt imod for eksempel de sydeuropæiske lande? De har været sårbare
Jeg hører meget usjarmerende, at danskere de går og siger, ja, det er fordi de der sortsmuskler, de kan ikke finde ud af, og de har brugt over evner og bla bla bla, ikke? Yeah. Ja, undskyld mig, de har haft en ryggesløs overklasse, der har gravet sig ned og ventet på, de har været den femte kolonne for, at nogle af de store hajer har kunnet trænge ind og pumpe, ligesom selskabstyrmin, har det været et nationaltyrmin. Det er vel et direkte angreb, som er en krigshandling. Altså, jeg vil godt bruge et glimrende eksempel fra en mand, der hedder David Graeber, G-R-A-E-B-E-R, som har skrevet Dead gennem 5.000 Years. Han er en fantastisk mand, ja. Han beskriver et eksempel. Han er ekstremt begejstret for ham. Ja, det er ham, der har anbefalet på. Men han skriver blandt andet om 1895, der indtager Frankrig Madagaskar, og indsætter en regering, som beslutter, at selvfølgelig skal Madagaskar betale den omkostning, Frankrig har haft militært. Ved at for at indtage Madagaskar. Så fik Madagaskar lige pludselig en stor udlandsgæld, og derfor indførte de indkomstskat. Og den er så gået til at betale af på gælden til Frankrig. Derpå besluttede de sig for at lave en kæmpe infrastruktur i form af veje og lufthavne, og det skulle de så også betale for. Og det er jo sådan, det er på den måde, man fører en økonomisk udenrigspolitik, og det forklarer John Perkins selvfølgelig meget bedre i den der Economic Hitman, men det er jo princippet, som du siger der med, at de går ind, de laver en aftale med en eller anden regeringschef om at optage en masse lån. Og hvis han ikke vil det, så prøver de på at få ham afsat og få den nye ind. Men i princippet, så snart de har fået lavet en aftale med en regeringschef om at optage en masse lån, jamen så er det bare et spørgsmål om tid. Og så snart de ikke kan betale på det, så kan de gå ind og begynde at opkøbe hele landets infrastruktur rigtig, rigtig billigt og naturressourcer. Jamen, det er sådan en trætsindsvenseraket, fordi det begynder at fungere som en mafia med John Perkins, så det er jo ikke den traditionelle direkte afpresning. Det er jo, at hvis diktatoren så ikke går med til det, så forsøger de at bestikke ham på den ene eller anden måde. Ikke? Ja. Og hvis han i tredje og sidste fase heller ikke går med til det, så går de ind med deres assassins, deres jackals, og ligesom Chile, Allende, alle de her ting. Panama. Panama, Nicaragua, Venezuela, Bolivia. Det er også det, der sker nu, som Danmark er diktateret i, Afghanistan, Irak. Det er altså også, når vi går ind i Irak, og så har vi jo fået nogle kontrakter til at genopbygge det land, vi har været med til smadre. Ja, nemlig. Ja, det vi har for eksempel Halliburton. Jeg selv arbejder på en virksomhed, hvor jeg kunne se den op, men der skulle vi jo levere nogle ting på Halliburton der, ikke? Så det har været en del af den pakke der. Ja. Men det interessante er så... Irak. Efterfølgende har så Irak så vist sig at være en katastrofe set med de der Halliburton-øjne, fordi det er jo ikke deres firma, der får de store lukrative kontrakter. Det er faktisk alle modstandere, alle Halliburtons største modstandere. Altså kinesiske, malaysiske, tyrkiske, russiske og andre firmaer, Lukoil og Gazprom osv. Russerne sidder på Iraks olie. Hele den sydlige del af Irak er domineret af russiske oliefirmaer. Abadi har lige været i Moskva. Kæmpe store lukrative nye aftaler med Gazprom og Lukoil. Se hvem det er der. USA har forenget. De sætter ikke engang på, når Irak har behov for det. Klaus, hvordan kan det så være, at hvilken styrke er den største mængde af? Det er Blackwater. Det er alle de her sindssyge Jesuit Opus Dei håndlangere. Hvad fanden de nu er? Terroristorganisationer. Ja, Lime Order, ikke? Er de der så for at lave backup som bodyguards for russerne og næsterne der? De har helt den grønne zone. Det er dem der. De pretorianske garde, de har bare trukket deres ud. Men de har lukket ind. Men trækker vores soldater ud. Men vi efterlader vores sorte assassins. Det er helt undercover Blackwater. Daniel, de har lukket ind i den grønne zone. De må ikke operere udenfor ved lovgivningen. Ved iransk lovgivning må Blackwater ikke operere frit. Nej, i Danmark. Jamen så kan irakerne jo arrestere dem, hvis de vil. Jeg kan godt prøve at se, hvad de har godt, de er blevet løbet ind over ISIS. Det er de faktisk ikke, fordi nu er de begyndt at bruge deres shia muslimske militser, som er... Nå, det er noget andet. De kommer væk fra det, der er målet. De er blevet standset, ISIS, igen. De prøver, ikke også? De ligger lidt af bokser frem og tilbage. Ja, de får ikke bare... I kan godt glide en spids på, så sandt som jeg hedder Claus Benster, at de når aldrig Europa-Bagdad. IS kan ikke militære Europa-Bagdad. Der står 400-500.000 shia-muslimske fanatiske krigere og venter på. Damaskus? Ja, og Damaskus får det. Det var heller ikke meningen. Det er helt umuligt. Det var heller ikke meningen. Nej. Før at Syrien falder, på det tidspunkt, så kan det være... Men Syrien falder aldrig. Det er nej, men vi kigger på intentionen. Vi kigger på de deklassificerede arkiver, som Pentagon lige for nylig har deklassificeret, som viser helt... igennem Judicial Watch, utilsynligt er klar, at ISIS er blevet skabt som en proxy ninja-organisation for at skulle styrte Syrien og sammen.
Og det gjorde den blandt andet, fordi at der blev lavet en kæmpe stor, kan man næsten sige, folkelig blokade imod en direkte amerikansk invasion i Syrien. Ikke? Det vil sige, at de kunne slappe ikke afsted. Deres parlamenter blev kaldt hjem af en massiv nedfra op protest, og også en masse politikere gik ind i det, som skete med det britiske parlament. Og derfor har vi ISIS. Men det kunne også ske med dem. Det kunne også være, at de havde forregnet deres effektivitet af den her. Vi har jo set det før. Folk er jo begyndt at kende det. Ja. Vi har jo set det med Al-Qaida, ikke? Og nu er de gået på pension. Delvist har de forregnet sig. De har faktisk, fordi Saudi-Araberne er rædselsslagne for, hvad ISIS skal finde på i forhold til den magtkamp, der foregår i Riyadh i øjeblikket. Jordans konge er rædselsslagne for de her ISIS-styrker, som nærmer sig hans grænser. Men samtidig har de jo støttet dem. Ja, men han har støttet dele af den. Det er ikke, ISIS er åbenbart en bredere bevægelse, end vi går rundt og tror. Der er jo Baath-folk, Saddam Husseins Baath-officerer er jo en del af det. De er jo ikke religiøse. De træner jo. Det er dem, det er derfor Mosul er på deres hænder. Det lyder lidt som det der Pernille Stockholm-syndrom-argument, der siger, at de er jo ikke alle radikaliseret, så det er okay, at Vesten de støtter de her folk. Jeg bliver bare nødt til at sige det, jeg har fundet ud af, og det er, at det er meget mere kompliceret, end vi går rundt og tror. ISIS er ikke én størrelse, det er faktisk mange størrelser. Assad har forbindelse til visse, og det, nu springer han bombe, Assad ser ud til at have forbindelse til visse dele af ISIS, i forhold til at angribe andre islamiske grupper. Det gør Israel også. Det siger, ja, men, den sidste information, den må komme fra den israelske militær. Nej, fordi Baath. Det er evident, at der er bare iranske forskellige grupperinger eller soldater, der kommer Baath folk. Ja, og der er Baath folk dybt involveret i ISIS, og det er Saddams folk. Og Saddam havde tæt til sidst, eller ikke Saddam, men altså folken omkring Saddam, havde tæt forbindelse til Assad. Men ISIS har Saddam. Det er Baath-partiet, som er kernetropperne i ISIS. Det ser det mere og mere ud til. Det er derfor, de kan angribe Ramadi. Der er tjetjenere, der rykker ind, og det er Michel, altså nogle af de værste. Professor Michel Tjøsodowski fra Globalization har gentaget gange, og andre har sagt, at de kunne fuldstændig have smadret ISIS, hvis nu vi taler kun militær fra luften. Alle på, det har de ikke været interesseret i. Hvordan kan det være, at uafhængige journalister på hele tiden, de siger, at der er fejldumpning og alt muligt militær grej, og dit og dat. Israelerne, de behandler ISIS såret. Ja, det gør de. Og så finder de på en anden Stockholm-syndrom-forklaring i Israel. Ja, men det er jo fordi, at vi er et eller andet. Men den forklaring her, det holder jo slet ikke. Men det er jo interessant, at Saudi-Arabien er begyndt at investere i Rusland. Det ligger fast. Hvorfor gør Saudi-Arabien det? Det er fordi, Saudi-Arabien har en voldsom indre magtkamp. Og det er evident. Vi kan også se det i forhold til Yemen. Først der angriber de Yemen, så vil de have en fredsaftale med Yemen, og så bomber de alligevel Yemen, fordi der er nogle voldsomme indre magtkampe i Saudi-Arabien. Saudi-Arabien har fuldstændig mistet tiltroen til Barack Obama og hans administration. De tror ikke på, at Obama kan give dem noget som helst, så derfor så allierer de sig i stigende grad med egypterne. Sådan har det været over et år. Ja, men det er også det sidste år, vi taler om nu. De har allieret sig med egypterne og Egyptens præsident al-Sisi. Hvor får Egyptens præsident al-Sisi sine våben fra og sin militære alliance med Rusland? Russiske og egyptiske krigsskibe holder i disse timer store militære øvelser i den østlige del af Middelhavet. For første gang i historien. Alligevel får de vildt mange Abrams tanks. Nej, ikke mere. Nej, ikke egypterne. Ikke egypterne. For første gang i nyere historie holder russiske og egyptiske krigsskibe fælles manøvre i den østlige del af Middelhavet. Det er fuldstændig evident. Og de våben, som egypterne køber i Rusland, det er store mængder, det er 7 milliarder, 8 milliarder dollar, de investerer nu, det er saudiarabiske penge, saudiarabiske oliedollars, og fra de forenede arabiske emirater. Så der foregår altså nogle ting under radaren, som vi ikke helt er klar over, hvad er for noget. Der er nu et dobbelt eller tredobbelt spil. Så de spiller på flere heste, ja, fordi de kan mærke, at den ene heste... Det er tydeligt. Det er meget, meget tydeligt. Men det er også det, der er underligt, fordi at der blev faktisk givet militær grej til Iran fra Israel og USA, som så bliver videregivet til Syrien fra Iran. Ja, men ja, det er jo også helt ude for normen, ikke? Det er jo det, der sker. Nej, det er det ikke. Det er det ikke. Det er det da ikke. Du giver alle parter våben. Ja, det er jo det. Og så kan de smide minakke på hinanden. Og det er jo ligesom med Irak-krigen, hvem forsøger begge parter våben. Det er USA og England. Hvis der er dekreteret et totalt sanktion, og firmaerne, de faktisk ikke må gøre den slags ved lov, og hvis de bliver taget i det, så bliver de jo så savsøgt. Men og samtidig kører våbenindustrien. Ja, altså, men Israel, Israel har i princippet, historisk del af Israel, så befolkningen har tættere relationer til Israel. Der er sikkert gamle efterretningskrig. Og det ikke steder, hvor de samarbejder. I hvert fald så var nyheden Zero Hedge, og de er jo rimelige på at opgive sig på den der, og de løftede øjenbryn, fordi hvad sker der her selvmodsigelser?
pludselig så giver vi, og vi hjælper Ruslands institut med at udvikle Bushehr i reaktoren. Vi giver Rusland våben, Obama giver Rusland våben, efter at der er deklareret der sanktioner mod Rusland. Jamen, så siger og det er derfor, jeg tænker på det der tredje narrativ. Ikke? Ja. Men, det, bare men det, det er også derfor, jeg siger det med samme. Hvad mener du med det tredje narrativ? I det første narrativ, der er det Putin, der er den onde, vi er det gode. Det er sådan noget Disneyland-forestilling. I den anden, der har Putin forhindret krigen mod Syrien. De forsøger at straffe ham via Ukraine. Der foregår en hel masse omvendte ting i forhold til første etagen. Og på det tredje narrativ, der er det den her ultimative konspirerede tanke om, at de i virkeligheden samarbejder. Det gør de på nogle punkter. På nogle ja, okay, så er jeg med. Jamen, det vil da også give dig ret i, så hvis det når dertil, hvor oliedollaren falder, og BRICS-landene de kører frem, jamen, så er det fordi, at dem, der trækker trådene, har tilladt det sagt, om nu flytter vi lige pendul over i den lejr, ikke? Mm. Det er nu må vi jo få suget rigeligt her. Så hvis pendulen svipper over i den der BRICS-lejr, ja, så er allerede landskabet allerede klar til et sted, ikke os, der ligger og suger her. Skal du ikke glemme den gamle britiske hovedstrategi for at bevare sit imperiale overherredømme. Det var, at du tager den næststørste konkurrerende magt, daværende var det imperierne, og så bruger du dem til at banke det tredje største med, sådan at de i realiteten kommer til at ødelægge hinanden. Ja. Og det har vi set flere gange. Ikke? Ja. Så som du rigtig siger, Ole, jamen, vi støtter da selvfølgelig oprustning og militær i begge lejre. Og det gør man ud fra flere synspunkter. Ja, en er ren købmandstænkning. Ikke? Ja. Jamen, lad os få ødelagt så meget gear som overhovedet muligt, fordi så er der jo penge at tjene. Og det er også det, vi ser over hele verden i øjeblikket. Hvordan begge parter, om jeg så må sige, eller der er mange parter, men de to hovedparter, altså Rusland og Kina på den ene side og USA på den anden side, at de støtter samme magt. Nigerias kamp mod Boko Haram, store mængder af russiske, kinesiske og amerikanske våben til den nigerianske forbundsfærd. Kamerun, som også er i kamp med Boko Haram, store mængder amerikanske, russiske og kinesiske våben. Man kan blive ved over hele verden, Latinamerika, Karibien, Afrika, Sydøstasien, overalt foregår de samme ting. Thailand, militærjuntaen i Thailand. Han skiller først ud på amerikanerne og siger, at det er noget værre noget, at de blander sig i Thailands indre anliggende, fordi militæret har fået ekstra beføjelser i forhold til at holde oppositionen under kontrol efter det militærkup, der var her tidligere sidste år. Men det interessante er jo, at amerikanerne holder så en militær manøvre med det thailandske her kort tid efter i Siambugten. Og samtidig med det, så køber thailanderne kinesiske ubåde og inviterer kineserne indenfor til en anden stor militær øvelse. Og samtidig sender de en delegation til Rusland for at købe våben. Altså det er over hele verden, vi ser et eller andet mærkværdigt. Men vi sagde heller har Kalashnikov, for det kan tåle at få sand i geværløbet. Ja, ja. Men det er meget mærkværdigt, det man er vidne til i øjeblikket. Det er dybt. Men selvom det umiddelbart virker skizofrent, så er der jo en årsag. Skizofrenien skyldes pludselig kortsigtet økonomisk gevinst og opportunisme. Mm-hmm. Så kunne det være den forklaring. Ikke? Men militærpolitik er ikke så meget med at være opportun. Det har også noget at gøre med, hvilke strategiske politiske interesser man har på længere sigt. Jamen det er det, jeg mener. Hvorfor støtter Israel og hvorfor støtter Netanyahu Iran med våben, som skal gå til deres deklarerede fjende, Syrien, som israelerne bomber samtidig. Men det er fordi, Israel har en interesse i at skabe så meget kaos som muligt i forhold til araberne og perserne. Altså, og den islamiske verden. Det står jo nedfælde i de dekreter, der er kommet fra israelske militærfolk. Jeg fortæller om det der kaosgørelse af alle nabostater, hvordan de vil ødelægge deres nabostater. The Project for the New American Century, nej, Brooks. Nej. Det er en bestemt israelsk militærstrateg og general. Der går forud for den der. Der nøje beskriver, hvad det er for en strategi. Det de har lagt kort ud om de har lagt kort ud om Mellemøsten, hvordan det nye Mellemøsten skal se ud. Han er helt tilbage på Israel. Israel. Og der Kurdistan er meget stor. Det er jo en selvstændig stat, det kort. Baluchistan, den sydlige del af Pakistan, er et selvstændigt land. Det er sjovt nok, at kineserne har store økonomiske interesser, men det er ret interessant. Og så er Saudi-Arabien delt op i tre stater. En stat, der hedder Hejaz, en stat, der hedder Azir, og så Riyadh-området. Mindst tre, det kan godt være, der er en fjerde night måske også. Men det er... Har vi set den her lavkageudskæring før? Jeg synes, jeg ser sådan nogle vidtighedstegninger fra 1800-tallet, en klassisk imperialistisk periode, hvor man sidder og trak de der streger hen over Irak, for at at de skulle være så splittet som overhovedet muligt, at der skulle være tre Mellemøsten grupper, der umuligt kunne blive enige om noget som helst. Hvorfor får Houthierne til det der kort? Ja, netop de kort, vi taler om nemlig. Og Houthierne i Yemen
som kommer til at spille måske en helt afgørende rolle for, hvordan Mellemøsten kommer til at se ud i fremtiden. Det gør de, fordi de er de bedste krigere, der er i Mellemøsten. Saudi-araberne, hver gang de ser en Houthi, så flygter de, stikker hælen mellem benen. Det interessante er, at der er nu organiseret 600.000 mennesker, altså Houthi-krigere, som er parat til at rykke ind over grænsen til Saudi-Arabien. Jamen, det er jo helt evident. Det er jo Saudi-Arabiens ødelæggelse, vi er vidne til. Der er nogen, der har leveret store mængder våben til Houthierne eller til Yemen. Det er amerikanerne. Amerikanerne trak sig i løbet af en uge, trak de alt deres militære personel ud af Yemen, og de havde opmagasineret store lagre af militært udstyr til kamp mod Al-Qaida og ISIS på den arabiske halvø. Det er jo ret interessant. De trækker sig ud og efterlader store mængder våben til Houthierne. Det er ret interessant, at amerikanere efterlader alle deres våben i Yemen til Houthierne. Jamen, det er jo det, jeg mener så. Er der ingen uråd, at folk de får falsk alibi for at sige, jamen det er ikke vores skyld, det er et uheld, ikke? Ja. Så de gjorde det rent tilfældigvis. Nej, selvfølgelig støtter vi ikke Houthierne. Nej. Og hvad med Afghanistan? Alle de penge, alle de våben, der er forsvundet i Afghanistan? Men det er jo dobbeltspil. Hvis det er sandt, så er det jo dobbeltspil. Så støtter amerikanerne saudiernes modstandere. Ja, det gør de. Det gør de reelt set. De ønsker at knuse det Saudi-Arabien, vi kender i dag, og få de kort, der er mindst to kort. Det er det, der sker. Og så ISIS er begyndt at organisere sig i Afghanistan. Og hvorfor er det interessant, at de organiserer sig i Afghanistan mod Taliban? Der er kampe for første gang mellem ISIS-folk og talibanere, der står over for hinanden og bekriger hinanden. Og det interessante det er, at hvis ISIS får et fodfæste i Afghanistan, så går det direkte op mod nord, op mod Centralasien, mod The Heartland, mod Ruslands navne, var jeg lige ved at sige, Ruslands underbelly mave, de centralasiatiske republikker, Turkmenistan, Uzbekistan, alle de her totalitære regimer. Det lyder som en battleplan, det der. Det er en battleplan. Hvad er intentionen med det her? Det er at få kontrol over dels de store, enorme mineralressourcer, der er i Centralasien. Det er at få Rusland skåret ned, så Rusland er mindre, og så de omklamret dels fra Europa, Ukraine, de baltiske lande, hvor vi ser NATO rykke deres soldater, deres baser tættere og tættere mod Rusland. Men er det ADHD i Facebook-sprog? Jamen, det drejer sig om. Og så ind i Centralasien, ind under Ruslands skørter, helt op ved grænsen til Ural, helt op i Sibirien, hvor Kazakhstan ligger, til Kina. Men det er jo den operationelle del. Hvorfor? Fordi man ønsker at have kineserne og russerne lukket inde. Okay. Det er det, det drejer sig om. Så man har kontrol, så man kan agere i resten af verden, uden at man hele tiden bliver truet af russiske og kinesiske... Fordi hvad er det, der findes i The Heartland? Det er koncentrationen af, procentvis, verdens tunge ressourcer. Ja, det er det. Og der kan man sige, for at vende tilbage lidt til finanserne, der sker jo ting og sager i øjeblikket mellem Rusland og Kina, og Kina er ved at opbygge en, den er vel meget kinesisk instigeret, den her finansieringsbank. Jo, AIB, jo. Russerne er til gengæld i gang med at lave en slags EU, hvad er det, de kalder den? Euroasiatiske, nemlig. Og hvad kan man sige, forskellen mellem Rusland og Kina er vel, kineserne, jamen, de har vel... ved vi en masse guld, de har en masse ressourcer, de har en masse projekter, de kører, og de har noget, der kunne være et bud på en afløsning, eller i hvert fald en kraftig konkurrence til dollaren. Hvad har russerne til gengæld? De har de tunge ressourcer, ikke? Og det er vel derfor, de er pragmatiske, for det er jo pragmatiske folk, begge de her to folkeslag, at de indgår de her aftaler om, jamen hvis I leverer ressourcerne, så leverer vi måderne at transportere dem på og formidle dem på, ikke? Jo, det er et, og Indien bliver så helt med på vognen, ikke? Inderne er jo stærk interesseret i det russisk-kinesiske projekt. Narendra Modi, den indiske premierminister, var jo i Kina her, for ganske nylig underskrev milliardkontrakter, som vi aldrig har set med ind til mellem Kina og Indien. Det var vanvittigt, jeg tror det var 40-50 milliarder, dollar, de lavede kontrakter for med kinesiske investeringer i Indien. Men Rusland skal jo også være forsigtige, fordi det er jo ikke nødvendigvis, at den der store kinesiske drage der er en venlig drage. Men Rusland har jo dobbeltspil igen. Det hele er dobbelt i vores internationale samfund. Russerne har jo det spil, at de samarbejder med Indien i forhold til Kina, også på det sikkerhedspolitiske område. De samarbejder med Vietnam, også i rettet imod Kina, hvis det skulle gå galt. Og der går stærke rygter også på internettet omkring, at Rusland og Japan tilnærmer sig hinanden i tilfælde af, at Kina kunne udvikle sig til en trussel. Så vil Rusland altså lave samarbejde med Japan, Indien, Vietnam, de tre stærke magter omkring Kina, hvis de skulle gå galt. Men for at rykke tilbage til finanserne, fordi nu bliver det geopolitisk klasse til. Ja. Lad os ikke hive dem tilbage til finanserne. Masser og yderst graciøs og flink, han sidder bare og lytter hele tiden.
Jeg synes også, det er spændende. Altså, jeg synes, at det, der bliver spændende ved det, det er, at samfundet, som man lever i, det burde jo være, det burde være demokratisk kontrol med, hvad der bliver investeret i, og hvad reglerne er. Og sådan som det er i dag, der er det fuldstændig arbitrært op til nogle private virksomheder at beslutte, hvordan landets ressourcer skal, hvor det skal investeres henad. Og solge pensionisters formue op igennem 60 år. Ja, de kan gøre lige, hvad de vil. Og det er meget stort, det her. Det er rigtig, rigtig stort, fordi hvis man som jeg synes, at trenden væk fra små mom and pop shops, små corner stores, ikke, over til store Walmart og store, kæmpe store, hvad hedder det, indkøbscentre, og det er sådan, det bliver sådan fremmedgjort, synes jeg, det hele, ikke? Og så har vi de multinationale selskaber, som går ind, ikke? Og det er dem, der får hele finansieringen, og store våbenproducenter og det ene og det andet. Jamen, jeg synes bare, det er forkert, simpelthen. Hvis det var sådan, du spurgte befolkningen, så var det jo ikke det, de ville have, der skulle ske. Altså, det er så langt væk fra demokratisk kontrol, som vi overhovedet kan komme. Og hvis man derimod havde et system, hvor man sagde for eksempel, at alle borgere i landet kunne låne til den bolig, de bor i, om det er en lejlighed eller et hus, det er sådan set underordnet. Og det kunne så eventuelt ordentligt være rentefrit for den sags skyld. Det gjorde Gaddafi jo. Det gjorde Gaddafi, ja. Ham skal man nok ikke sige, så der er ikke nogen, der vil høre på det her. Nej. Jo, jeg synes bare, vi kan sige, fordi det var jo det, vi lærte. Det var det, vi blev lagt i munden, at der var de her diktatorer, eller der var de her lande, hvor der var nogle ledere, vi ikke kunne lide. Ja. Og det ved vi jo, dem kan vi jo ikke lide, det kan vi jo vel. Hvorfor var det, vi ikke lige pludselig kunne lide dem? Jamen, der var måske... Jeg synes især Gaddafi, jeg ved ikke med Hussein så meget, ikke? Men især med Gaddafi synes jeg, at han var jo rent faktisk, hvis vi skærer hele det her propagandaapparat væk, en kæmpe succeshistorie for sit land. Og også potentielt succeshistorie for sine nabolande, ikke? Og de projekter. Og de kunne jo godt lide ham. Indtil et tidspunkt, altså. Now we can use them, now we don't. Det er det er klart. Og men vi lærte at sige, at Gaddafi er ond, Gaddafi er don, han skal dø. Men han var jo meget interessant, det der projekt, hvor han ville skabe en ny afrikansk dinar med blandt andet sin lands guldreserver der, ikke? Den mindste analfabetisme rate i Afrika. Højeste levestandard, 83 kæmpe vandprojekter, den bedste, mest reneste olie i verden, altså alle de her ting. Ja. Alle var litterære, 83%, det var den højeste i Afrika. Men han var jo demoniseret igennem at sige, hvad var det så, var det med kultidaret, der måske var drogen, der gjorde at... Jo. Men altså så, men han var ikke med at demonisere, man kan godt tage imod ham som statsmand og så videre. Ja, men nu var han ude af det gode selskab. Ja. Men hans synder, fordi når man synder i den her verden, så erklærer man sig ulydig mod lydighedens magt, ikke? Det vil sige imperiet. Ikke? Og det er altså et globalt imperium. Det er jo ikke det britiske imperium længere, det er transatlantiske, det er noget andet, det er globalt multinationalt et eller andet. Plus centralbanksystemet som sådan, fordi hans banksystem var mere i retning af en klassisk nationalbank, som var national og ikke central som sådan. Jeg kan huske George Bush Jr., der udnævnte ondskabens akse. Og Wesley Clark. Som var fem, som, ja, det var så syv lande, ikke? Men her sagde han, at der er fem lande, der er the axis of evil, ikke? Jo. Og det, der var fællesnævnet for de her fem lande, det var, at de havde en nationalbank, og ikke en central nationalbank. Det vil sige, det var faktisk en bank, der forsøgte at værne nationen imod de her, hvad skal man sige, fri, kommer ordet fri igen, det er det mest misbrugte overhovedet, ikke? Hver eneste gang vi hører det, så får jeg den nakkehår, ikke? Altså, røde lamper i panden, ikke? Fri handler, fri adgang til for firmaer at gå ind og gøre de her de ting, de lige nu gerne vil, ikke? Det var det værende imod det, ikke? Og derfor skulle han ud. Hans anden søn, det var til gengæld at stille sig op og død fornærme Saudi-Arabien ved at skælde den huden fuld og sagde, at de har begået et kæmpe forræderi imod et medlem af den arabiske liga ved at tillade, at amerikanerne bare gik ind i landet. Det tilgav Saudi ham aldrig, og det, jeg har de her oplysninger fra journalisten Pepe Escobar, som har gravet lige lidt. De lavede en lokumsaftale, hvor der var fem lande, der var med. Saudi, Israel,
England, Frankrig, USA. Værsgo, ind og smadre Libyen. Franskmændene har gavn af de hele de her store vandprojekt lige pludselig. Det er en af verdens vidunder moderne. Det har franskmændene så ligesom ravet til The Man-Made Project, hvor de hæv vand op af en kæmpe sø, der ligger under og så har trak det ud i kanaler og fordelt det langs kystbyerne, ikke, med lige et kæmpe vandingsprojekt. Og Gaddafi sagde, jeg vil forære det her projekt til alle mine naboer, så den her overflod kan komme jer til gode. Ikke? Ja, Sahel-landet var jo virkelig betaget. Det var en kæmpe fornærmelse imod Saudierne. Ikke? Hvad skete der så i... Hvorfor mod Saudierne? Fordi det var dem, han svinede til i forbindelse med Irak-krigen. Jeg har en Irak-krigen. Han den til, okay. Jeg siger, at deres kronebrug... Så det er Saudierne, der siger start på det her. Han sagde til den saudiske arabiske konge under et topmøde i den arabiske liga i Cairo, og sagde, at Gaddafi direkte henvendt til den saudiarabiske konge fakt. At han syntes, at han skulle smide sin kongekrone i skraldespanden, fordi det er der, at kongekroner hører til på den historiske losseplads. Det sagde han direkte henvendt til ansigt til ansigt med den saudiarabiske konge. Så der var krig på kniven. Nej, han var rimelig fræk, men det var hans søn, det var han var ulydig, ikke? Jo. Det var det, men altså, hvad er der så egentlig siden sket? Altså, hvad skete der med det der vandanlæg? Det jeg kan huske, det var jo, at NATO sønderbombede, men hele verden havde travlt med at kigge på Breivik, der gik og myrdede folk op i Norge. Okay. Så der var ikke en lyd om det i medierne. Det eksisterer jo i dag, men det er meget ødelagt. Det er ødelagt okay. Ejdabia. Det er den by, hvor det her vandingsanlæg munder ud i. Ja. Frankrig havde interesse, det ved jeg. Mere eller mindre. Det havde interesse. Franske firmaer var jo hovedinteresse. Det er også derfor, det var Frankrig. Det var den franske præsident, og det var hans Grimer Wormtong af en rådgiver, Bernard Henri Lévy. Ja, der visker ham i øvrigt. Go for it. Og så lavede det her for os flag i Benghazi. Og nu har vi set Benghazi 1 og 2. Så det handler igen om finans og centralbankvæsen eller det her bankvæsen, som er obligatorisk, før man er lydig over for det, ikke? Og ellers slår det til igen, og det er der krigen så ankommer, ikke? Om det så ankommer på finans eller politik, eller om det ankommer med bomber. Spørgsmålet er, hvad det er for en magt eller kraft, der står bag bankvæsenet, ikke? Det er jo egentlig den, jeg er mest interesseret i. Ikke? Nu snakker vi om noget her, der ser ud til at være... Men det er jo lige overfladen på jorden, ikke? Mm. Hvad står mulen af? Ikke? Hvad har vi dernede? Ikke? Mm. Det er jo privatejet, det er det, der er væsentligt at forstå. Federal Reserve er privatejet. Og det er ejet af banker og måske også nogle private mennesker. Det er i hvert fald privat kontrolleret. Det er i hvert fald privat ejet. Der er et nationalt element i det, men det er privat kontrolleret, eller ikke? Altså. Ja, det skal man undersøge nærmere. Jeg mener, den var privat ejet, og den er ikke blevet haft audit i nogensinde. Altså, man ved aner det ikke. De betaler lidt efter, hvad de har lyst til den amerikanske stat om året, ikke? Så det er jo mange penge, de har kontrolleret den her rundt. Og hvis så også de private banker kan producere sine egne penge, og så kan... Så, ja, de, det, det, og det er det gjort siden 1913. Hvad? Det er det gjort siden 1913. Ja. Og så er man bedre forstå, at alle de her krige bliver finansieret så let, jo. Man kunne forestille sig, at hvis nu alle landene havde sin egen centralbank, som udstedte alle pengene, med kontrol med, hvad der skulle lånes til, så kunne man jo forestille sig, at der lige pludselig ikke var sådan lige så nem adgang til at føre krig over det hele. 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 At føre krig over det hele.